portugiserne, der fik scoret, da tiden faktisk var gået, og dermed trak sig sejrligt ud af det europamesterskab. Det her, det skal revanceres for englænderne. De kommer altså som ubesejrede i Grand Prix indtil nu til det her Europa, til det her Grand Prix i Odense, og det skal altså blive rigtig spændende at se, om de kan fastholde den statistik. Skal altså bruge minimum en 6. plads ved det her Grand Prix for at blive europamester. Og her ser vi altså også englænderne fra kampen start på bolden lægge godt pres på tyskerne. Engels straffe her. Englænderne må altså desværre undvære deres forsøgsscorer nummer 1, Nick Royal, til det her Grand Prix. Han er skadet med hånden, men det er altså ganske fornuftige erstatninger, de har fået sat ind. Og her bringer de sig altså foran med 5-0. Og det er altså med et lille minut spillet, at englænderne bringer sig foran med 5-0. Og vi må jo altså også nok sige, at tyskerne har den her kamp som en opvarmningskamp. Det er nok ikke her, de forventer, at de skal have point. Deres vigtigste opgave i det her Grand Prix den her weekend, det er altså at holde sig over Holland, som PT har 5 Grand Prix point, og Tyskland, som har 6. I kampen om at undgå nedrykning, 12. pladsen, der jo giver nedrykning, så man næste år spiller i gruppe A, frem for at spille i det her europæiske Grand Prix. Her ser vi lige den engelske scoring en gang til. Rigtig god handoff, og så bliver den altså lige trykket ned i hjørnet, og så har England bragt sig foran med 5-0. Den der sparker englænderne rigtig langt, så det er faktisk et ganske udmærket udspark. Ja, udover den kom for langt, den der, og så er der altså tysk frispark der midt på banen, og så skal de altså tilbage, englænderne. Bare en enkelt mand, der er onside der. Godt tysk spil der, det er rigtig godt snuppet, den der. Ja, Parkinson. Ja, måske en mulighed herude for tyskerne, der er ikke meget plads derude. Han holder sig lige præcis inde, Himmer. Ja, så er den altså ude, den der fra tyskerne. England på bolden, og de tager altså endnu en gang et hurtigt indkast. Så vælger de så det lange spark op ad banen, englænderne. Den går ikke ud, den der. Stille og roligt trykker de op, englænderne. 3 mand i forsvar, så sender de den tilbage, tyskerne. Menzel, der sender den der lige ned til Rodwell. Ah, så skal de altså have styr på taklingerne, tyskerne, fordi der er den ikke. Og så har vi altså James Rodwell inden for anden gang i kampen og bringer englænderne yderligere foran. Og så har vi altså spillet 3 minutter og har England i spidsen. Oliver Phillips får æren af conversion. Det var jo normalt Daniel Bibby, der har sparket conversions for England, som er faktisk indtil nu den spiller i Grand Prix-serien, der har lavet flest point. 109 point har han lavet her imellem 9 forsøg. Men den her gang han er han så ikke med. Han er også blevet skadet, og så er det Oliver Phillips, som har æren af at tage de her conversions og udspark. Og det har han jo altså så gjort ganske udmærket indtil nu. Med den her conversion i hvert fald. Lad os se, om han er bedre på udspark den her gang. Ja, den her gang går han altså efter den korte. Og den er de slet ikke klar på, tyskerne. For langt tilbage, tyskerne på banen. Og så en mulighed her for Tyskland. Godt kommet tilbage af England der. Ja, de har altså set farligt ud med bolden, må man sige, tyskerne. De første 4 minutter. Herude er der altså også god plads på venstre side. Han har en mand med herude til venstre. Han går selv. Kommer han hele vejen? Nej, jeg tror det ikke. Nej, han er ude. Nej, ja, tyskerne har altså set farligt ud, når de havde bolden, synes jeg. Man må sige, at de er blevet straffet af englænderne, når englænderne havde bolden. Men når tyskerne har haft bolden, så har det altså også gået stærkt den anden vej. Det der hurtige indkast fra englænderne, det fik de altså ikke lov til at tage. Så vi prøver lige en gang til. Engelsk indkast på egen 5 meter linje. Den tager de sikkert, den der. Tyskerne hopper ikke engang efter den. Til gengæld presser de godt op, tyskerne. Så er det ærgerligt, de ikke får sat taklingen.
Norton sætter den op, og så er det altså stadig... det er ærgerligt, det der. Tyskerne endnu en gang med en mulighed, men så er der altså straffe der. Til England. En tysker, der ikke slipper den taklede spiller. Lad os se, hvad englænderne gør med den der. Den tror jeg bare, de vælger at sparke ud. Oliver Phillips. Det gør han også. Sikkert ud op omkring midten på banen. Så er det altså engelsk indkast. Jeg skal jo altså lige minde om, at klokken 13.34, der skal vi altså have Danmark på banen til første kamp. Den sidste puljekamp. Inden anden hold, alle hold har været i spil. De skal altså møde Skotland. Her er det England, der er i gang med at slå tyskerne, må vi nok forvente. Altså lige et par... den er så fremme i den der. Synes jeg, de er lidt uheldige. Daniel Norton til Brightwell. Ja, den bliver altså lige dømt fremme lidt uheldigt der, for englænderne havde ellers spillet så fint igennem. Men der er altså ingen tvivl om, at hvis tyskerne skal stoppe det her engelske hold, så skal alle tacklinger altså sidde der. Og det synes jeg ikke, de har gjort indtil nu. Menzel sætter bolden ind for tyskerne. Den står de fint, den der. Godt samlet op af Menzel. Og hvad så? Så prøv bare selv, Menzel. Så kommer de altså tilbage. Ja, det der til gengæld. Det ser rigtig godt ud. God mulighed for tyskerne. Det er Parkinson her. Går hele vejen efter hjørnet. Nej, han vælger altså at spille den. Og hvad så? Bliver den fremad, den der? Og så går klokken for de første 7 minutter. Og det er spørgsmålet så... så når vi så ikke at få afviklet den her klynge. Lidt uheldigt, synes jeg, for tyskerne, at de ikke får lov til at spille den der videre. Men altså ganske udmærket halvleg af tyskerne her, synes jeg, de har bestemt også haft deres chancer. Har holdt englænderne nede på 2 forsøg. Og det er jo altså noget, vi kan bruge her. Jeg er helt sikker på, at der sidder en spion her fra det danske hold også, og holder lidt øje med, hvordan tyskerne... De takler englænderne i den her kamp, men specielt også, hvordan englænderne takler tyskerne, som vi hørte lidt tidligere. Vi ser den lige her en gang til. Prøv at se her. Lad os prøve at se det. Den bliver altså sendt afsted bag 22. Den er god nok. Den er altså 6 meter fremad, den der. 4 måske, men den er fremad. Helt tydeligt at se. Den bliver afleveret på den ene side af 22 meter linjen, og bliver altså samlet op på den anden side, og så er det altså en fremadpasning. Men jeg synes da helt bestemt, at tyskerne har vist her, at englænderne, de er måske til at snakke med, selvom de kommer hertil som kæmpe store favoritter. Det skal altså blive rigtig, rigtig interessant at se det danske hold måle sig mod nogle af de her hold. Som både Nicolaj Kip, den danske landstræner, og Michael Lej, den danske sportschef i Dansk Rugby Union, sagde, så er det altså her, vi for alvor kan måle styrken på dansk rugby kontra de allerbedste i Europa. Det bliver altså rigtig, rigtig interessant at se. Har vi lige et view over tilskuerne, der er begyndt at komme godt med folk på Trefors Stadion i Odense her. Og jeg er helt sikker på, at de fleste af dem sidder og venter på, at vi skal have Danmark i kamp. Her skal vi altså lige have afviklet anden halvleg af kampen mellem Tyskland og England. England foran 12-0 efter første halvleg. Men de skal altså lige op et gear, englænderne. Hvis det her skal blive rigtig godt, det bliver meget interessant at se England mod Skotland, synes jeg det her. Altså voldsomt forstærket skotske hold, som de stiller med den her gang. Hvordan det skal gå i den gruppekamp. Hvis ikke England de vinder deres pulje, så kunne det altså godt gå hen og blive lidt spændende. Med hvordan de klarer det. Tyskland tager et helt kort indkast der, og den er rigtig godt sat den der. For den der var de altså fremad på, England og Tyskland har selv bolden. Her er måske en mulighed. Det er altså fint at se tyskerne, for de er altså overhovedet ikke bange for at udfordre englænderne, når de har bolden. Den der... han er ikke foran der, den er altså god nok, den her. Så taber han den fremad. Det er altså rigtig, rigtig ærgerligt. Tyskerne har altså haft 3 rigtig, rigtig gode muligheder indtil nu i kampen for at score mod England, og de er altså kun bagud 12-0. Kunne da godt være, at det her kunne gå hen og blive lidt spændende alligevel. Det er rigtig ærgerligt, at de ikke får fat i den der... Bastian Himmer, der ikke får samlet den op, men får lavet en lille fremad i stedet for.
England med en sikker klynge. Så skal de altså have taklingerne ind, tyskerne der. Det er rigtig god takling der af Reinger. Det er altså det, der skal til for at holde. Ja, sådan der, Tyskland. Kom så. 5 meter ude, og så får han ikke taget det på det rigtige sted. Og hvad så? Han får en mulighed mere. Ja, det gør han altså. Så ud med den, Tyskland. Ja, så forsøger de altså at gå selv. Buchmann forsøger at komme igennem det engelske forsvar. Men der er det altså for kompakt, det engelske forsvar. Det er godt sendt videre, det der. Himmer med muligheden. Ja, det kunne altså være rigtig, rigtig godt med en tysk scoring her. Eventuelt en conversion. Så er de altså kun bagud med 5. Men de skal altså spille den rundt nu, tyskerne. De skal turde spille den rundt. Det gør de også der. Og den der, den er inde. Sådan, Tyskland. Rigtig, rigtig godt. Det er Parkinson, der ligger den der for tyskerne. Og så bringer han altså lige pludselig den engelske føring ned. Så har vi altså kun England foran med 7 point. Og der er altså masser af tid tilbage at spille. Og vi har en conversion mulighed. Den kommer der, den udnytter de. Og så står der altså kun 12-7 her. Og vi har lige stoppet tiden her. Vi skal have nogle udskiftninger, tror jeg. Ja, ja, så er der altså lagt op til 5 rigtig spændende minutter her. De sidste 5 minutter, og det var der nok ikke mange, der havde forventet, at vi havde spillet 9 minutter af den her første gruppekamp i pulje A, og vi havde kun England foran med 5 point. Så er tiden startet igen. Tysk udspark. Den der har de masser af styr på, englænderne. Og lad os se, om England så har et ekstra gear, de lige kan sætte ind her. Gode tyske taklinger der. Ja, det er altså også godt spillet tilbage af englænderne. Ja, lad os se her. Ja, så altså nu er trætheden for alvor begyndt at sætte ind. Lad os se, om tyskerne kan holde det pres, de har lagt på englænderne. Norton sætter den op endnu en gang for englænderne. Ej, den der får han altså ikke tilbage. Den holder han på, Norton. Og så er det Tyskland på bolden igen. Ja, det der, det kunne godt være ganske fornuftigt spark. Den skal helst ikke ud fra tyskerne der. Nej, han holder den inde. Og hvad kan de forvente det der til? Det er godt spillet tilbage af englænderne. Lightfoot Brown. James Lightfoot Brown der. En af de engelske spillere, som var med på deres Commonwealth under 19-mandskab, der vandt Commonwealth-mesterskaberne. Ah, så er den altså offside der på tyskeren. Ja, så er det tyskerne, der har lidt forvirring med deres udskiftning hernede på sidelinjen. Den der, den var fremad. Nej, den har han altså ikke set, dommeren. Den så helt bestemt ud, som om den var fremad der. Kom nu, Tyskland, han skal stoppes. Ja, det er gode taklinger der for tyskerne. Ja, de får altså holdt dem rigtig godt, tyskerne, men vi kan også godt se, at de er ved at være trætte nu, og så tror jeg altså, ja, så bliver de straffet endnu en gang, og det er Tom Powell, der får lagt den der for englænderne. Og så bringer han altså englænderne foran med 10. 17. 7. Og så laver englænderne lidt udskiftninger. Vi får Marcus Webber på banen, bare 18 år for England. Her ser vi altså lige forsøget en gang til, og det er helt tydeligt, at de tyske spillere, de er så ved at være trætte. Der stod 2 mænd og ventede ude på sidelinjen der. Altså en engelsk skade her, som vi lige skal have tilset. Der fik vi conversion. Og så har vi altså England foran med 12. 19-7. Og vi har altså en engelsk spiller liggende her. Det er John Brake, som ser ud som om, han måske skal ud og have en pause. Jeg tror allerede, han er blevet erstattet af Williams. Ja, der var måske forskellen på de her engelske fuldtidsprofessionelle rugbyspillere og tyskerne, som jo altså hovedparten af dem spiller semiprofessionelt. De var altså trætte, kunne man godt se her til sidst. Små 3 minutter tilbage. Altså stadigvæk masser af muligheder. 3 minutter er lang, lang tid i sevens. Specielt når de laver
Ah, ja, den er direkte ud, den der fra englænderne. Så er det altså anden gang, de laver sådan en fejl her på deres udspark, englænderne. Det er noget urutineret, synes jeg. God mulighed for tyskerne her. Der er plads herude. Ah, den der, den får de altså desværre ikke fundet en modtager på. Og det der, det er altså sådan noget, det der er rigtig godt, det han laver der. Ellery fra englænderne. Lige så snart de rammer kontakt, selvom det er svært, så får de den altså sendt ud. Og så har vi Marcus Webber i boldbesiddelse for første gang, og der viser han altså, hvorfor han er med. Han har så meget speed i skoene. Udfordrer første gang, han overhovedet har bolden og vinder rigtig gode meter for englænderne. En lille 18-årige Marcus Webber. Engelske nummer 11. Og nu går han altså også ud på vingen igen. Det er derude, han skal bruges. Han skal have bolden derude med en lille smule plads. Og så runder han de fleste. Ser lige endnu en tysk udskiftning. Jeg tror altså, tyskerne med fordel kan anvende alle deres fem udskiftninger. Det er bare med at få friske ben på banen her til anden halvleg. God tysk klynge. Og så er der lidt plads herude. Den bliver lukket godt ned. Så skal de altså på jorden med bolden. Tyskerne kom der. Og så har de den igen, tyskerne. Det er udmærket spil. Ja, det er sådan det, at tyskerne skal gøre det. Der er plads derude og folk. Tyskerne får bolden. Nej, den får de stjålet, den der englænderne. Godt sat op der til Williams. Altså lille fremad fra Webber til Williams. Så har vi tysk klynge. Ja, et minut igen. Det bliver altså svært for tyskerne at hente det her. Men de har helt bestemt gjort det rigtig, rigtig godt. Ser godt ud for tyskernes videre skæbne. Desværre ikke så godt, måske for danskernes. Det kunne godt gå hen og blive en rigtig stor mundfuld, også med tyskerne her. Jeg synes, de har gjort det rigtig, rigtig godt. Og hvis tyskerne kan fortsætte det her spil, så er jeg nu ikke så bekymret for deres videre skæbne i den her Grand Prix-serie, selvom de ligger nede og roder med bare et enkelt point mere end hollænderne. Men jeg synes altså, de har gjort det rigtig godt. Set farligt ud med bolden i hånden. Har vist, at selv mod England, der vil de altså gerne spille bolden rundt. De vil godt udfordre. Og hvis de kan blive ved med det, så kan det altså godt blive rigtig svært for Danmark, når Danmark møder Tyskland i den sidste puljekamp. Eller de to holds sidste puljekamp. Her fik vi så lige hornet. England på bolden med en sidste mulighed her for lige at få sat tingene på plads måske. Ja. Det er altså godt engelsk spil, det der. Og det er altså det her, der kan bringe dem til tops i turneringen endnu en gang. Jeg synes, de gør det rigtig, rigtig godt i kontakt. Her taber de dog bolden i kontakt, englænderne. Men altså, de gør det godt i kontakt med Monti generelt. De er altså rigtig gode til at få sendt bolden videre. Og det er altså en af de ting, der betyder rigtig meget her i Sevens. Ja, det der, det blev så lige vendt til et engelsk straffe. Obstruction der, eller crossing. England måske med den sidste mulighed. Udmærket tysk forsvar. Prøv at se det igen i kontakt. De får altså sendt bolden videre, englænderne. Og så er det Webber, der kan lægge de sidste point på tavlen. Og så kan han altså bringe englænderne yderligere foran. Så blev det indtil nu 24-7. Og lad os prøve at se med conversion, om det skal blive 26-7. Phillips har god tid. Tiden er altså gået. Det var sidste fløjt, vi fik i den her kamp. Og så lad os se her med Phillips. Og så skal jeg altså lige sige, at det er Danmark, vi har på banen lige om lidt. Den der fra Phillips, den var der ikke. Og det endte altså med forventet engelsk sejr, 24-7.